velkommen til en af de helt store oplevelser i Aarhus og København. Velkommen til David Bowie, hans magiske sangunivers. Velkommen til forestillingen Lazarus. Her er hun. Sara Victoria Bjerregaard. This is not America. Instruktør Heinrich Christensen. Den handler om en mands afsked med livet. Og det synes jeg er utrolig smukt og rørende. Og det er jo de helt store essentielle spørgsmål. Hvordan dealer vi med den her, det store endelige? Og det gør den på en meget kompleks måde. Jeg tror også, der er nogen, der kunne se forestillingen og sige, nej, det handler om et rumvæsen, der sidder i sin lejlighed og prøver at bygge en raket og komme hjem. Og så lykkes det eller lykkes det ikke til sidst. Sådan kan man også se den. Man kan også se den helt konkret. Jakob Madsen Kvoldt. Han synger Lazarus. Fra David Bowie-albumet Black Star. Som jeg forsøger at læse den, eller og forsøger at trække frem i den, så er det et menneske, som gør op med de her tre hovedårer i sit liv, som er altså kærligheden, kvinderne, vennerne og familien. Og det er dem, han på en måde skal afslutte sit forhold til, så han kan gå den sidste stykke vej selv. Simon Matthew synger Dirty Boys fra David Bowie-albumet The Next Day. Instruktion Heinrich Christensen, scenedesign Christian Albrechtsen og Mathias Hersland.